Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play her. Jeg har streamet herindefra, og jeg har spillet en del herinde. Så derfor har der ikke været en video et par dage. Men jeg vil vise, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet et rum hernede, hvor jeg har en vedefarm. Fordi jeg skulle bruge en masse læder til at få lavet mit enchantment-ting færdig. Så nu kan jeg gå rundt hernede og skaffe noget wheat. Og så kan vi gå op og fodre de søde køer herop. Her har jeg mine seeds i, efterhånden som jeg får fat i dem, og nu har jeg så mange, at når jeg får nogle flere, så smider jeg dem bare i den her hopper, som I måske kan huske, jeg lavede på et tidspunkt. Så putter den ned i den her komposter, og så ryger det herover og bliver bare til bone meal. Så hvis du har en masse organiske materialer, du ikke ved, hvad du skal gøre af, smid det i den der, og så lige bliver lavet om til bone meal. Bone meal kan man altid bruge. Så har jeg lavet en af de her grinding stone her. Hvor du kan tage for eksempel en chance af et item, og du kan disenchant en bog også, hvis du har enchantet en bog, og du ikke er tilfreds med det, du har fået på bogen, så kan du tage enchantmenten væk her, for jeg vil putte bogen herind, og så får du XP'en tilbage. Lad mig lige se, om jeg har en bog et eller andet sted her. Bane of Arthropods, der er ingen grund til at gemme. Så kan vi smide den her på her. Boop. Og så tager vi den af. Nu hedder den Enchanted Book, den bliver ved med at beholde navnet, men prøv at lægge mærke til min XP nede i bunden. Jeg har 3 lige nu, så hvis jeg disenchanter den her, så får jeg de XP tilbage, det kostede at enchante den, eller i hvert fald nogle af dem, sådan som jeg har forstået det. Så nu har vi en bog, vi kan enchant. Jeg har forbedret min enchantment setup lidt. Jeg har fået lidt flere bookshelves hernede, og vi er ikke helt færdige, men nu kan jeg så smide den her ind igen, og så kan vi se, hvad vi kan få. Vi kan få Protection 1, men jeg har ikke nok levels lige nu, fordi at der er så mange bookshelves, så nu vil den foreslå, at vi kommer helt op til level 16 en chance her. Så vi skal lige have lavet de sidste bookshelves, og jeg har læder nok, og jeg har reach nok nu. Hej Ko, jeg tror lige, vi bliver nødt til at gøre sådan her med dig. Jeg beklager, ven. Så har jeg lavet en kasse herovre. Den her, det er til min mad, og I kan se, jeg har en masse beef nu. Så nu kan jeg begynde at spise beef. Det er en god ting. Og vi har de her bøger her, som jeg har smidt der i. Okay. Så der skal jeg have lavet de sidste af de her enchantment tables, de der. Se, så hvis vi lige tager heroppe, se, jeg har en masse læder nu. Der er 64 læder, hold da op. Og så skal vi have noget træ og noget wheat, eller det her. Så vi kan lave noget papir herover. Så kan vi se, kan den finde ud af at lave papir, det kunne den godt. Kan den så finde ud af at lave bøger, det kunne den også godt. Og så skal vi forhåbentlig kunne finde ud af at lave bookshelves. Der er 18, det er alt for mange. Nu laver jeg bare lige 10. Sådan. Så kan vi lige gå herned med dem her. Vi kan også lige gå op. Jeg havde en masse køer til at være herinde. Rigtig mange, mange flere end det her. Og så tænkte jeg alligevel være smart og bruge mit flint and steel og sætte ild på gulvet her. Sådan så de blev kogt, nogle af dem. Og jeg kunne få deres items på den måde. Nu sidder jeg fast herinde. Er der ikke en låge? Der er en låg der, og så er jeg sat en af de her carpets på her. Og da jeg så satte ild til dem, så brændte en af de her fenskates her, og så løb der bare køer alle steder. Så der kører over det hele på min ø nu. De har simpelthen, jeg ser, der er en masse af dem, der er skyldt derned, fordi de går over og blev fanget af vandet, og så er de blevet skyldt derned. Så der kører over det hele nu. Det gør ikke så meget. Vi fjerner dem efterhånden, som vi får brug for dem. Så vi har en masse køer, vi har masser af læder, og vi har masser af mad nu. Det er rigtig rart. Okay, så lad os prøve at gå ned og se. Jeg tror ikke, det skal være her, det her bookshelf setup. Vi skal bruge 15. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så kan vi sige 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så behøves vi ikke flere, og det vil sige, nu kan vi så få en level 30 enchant herinde. Level 28, det er, fordi jeg har en fakkel der. Den skal vi lige fjerne. Og nu kan vi få helt op til en level 30 enchant. Men vi kan stadigvæk ikke få den der lyd, der kommer lige nu. Den, du kører på sådan en loop. Jeg ved ikke, hvad der er, men den, jeg skal relogge for at få den til at gå væk. Jeg ved ikke, hvad der er. Jeg tror, det er en fejl i spillet. Men i hvert fald, så har vi et fuld enchantment setup nu. Så kan vi lige smide de her ting fra os derind. Sådan. Så skal jeg prøve at vise jer. Jeg har været i gang med et rail-system her. Så jeg tror altså lige, at jeg relogger for, så man kan få den der lyd til at gå væk. Altså, hvad om 2 sekunder? Sådan. Var det bedre, Ko? Hvad synes du? Du synes, at du skulle give mig en bøf. Okay, tak for det. Jeg tror, det er væk nu. Men hernede har jeg været i gang med at lave sådan en rail line, så jeg kan komme ned i bunden af min mine hurtigt.
Men jeg manglede simpelthen guld, så jeg har cavet, og jeg har cavet, og jeg har cavet helt vildt meget. Så hvis vi lige har nogle ting med her, hvis vi tager nogle af de her ting med, sådan. Og så skal vi have nogle pinde. Og så skal vi lave nogle flere af de her, vi skal også have noget redstone. Så vi kan lave nogle flere af de her, dem her power rails. 1, 2, 3, jeg tror 3, det må være nok. Okay, lad os prøve at gå ned og kigge. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har en rail line, der går hele vejen hernede i bunden. Og så har jeg så powered rails, der kører den op igen, og jeg har lavet dem på de her granitsten her, sådan, så det ser lidt ordentligt. Så går jeg 1, 2, og så de her to, dem fjerner jeg. Boop, så den her. Og så skal de have strøm, og så går jeg nedenunder den her sten herinde. Boop, og så sætter vi ind en redstone torch derinde, og så kan vi så bare lukke her igen, fordi nu skal vi ikke bruge det her hul mere. Bum, bum. Og så får de to strøm, og det skal jeg så have gjort hele vejen op. Men når vi så kommer ned i bunden hernede, jeg har også lyst noget mere op her, fordi der spawnede monster, så har jeg simpelthen været i gang med at mine rigtig meget. Jeg har lavet en stor mineshaft hernede. Så hvis vi kigger ned ad de her gange, I kan se, der går langt derned. Den der, den går rigtig langt derned. Og så videre, og så videre. Og det var simpelthen for at skaffe nogle ressourcer, fordi jeg var ved at løbe tør for ting hele tiden. Så der er også helt vildt langt dernede. Undskyld, jeg sidder og væser som en syg gammel mand, men jeg har lige stået op, så min stemme den er lidt weird. Så kan vi tage den her tryk her på, og så bliver vi sendt afsted opad. Og det er derfor, jeg lige skal have lavet de sidste af de her... jeg skal have lavet de sidste af de her... Åh, der sidder jeg fast. Nej, du skal ikke! Okay, den kører ned igen. Så jeg vil lige putte de sidste rails ind her, så vi kan komme op og ned hurtigere. Det vil være fedt. Og så kommer jeg tilbage. Så skulle det gerne være okay. Jeg har også stillet en kiste her med en ekstra minecart, hvis jeg nu mister den, jeg har hernede. Men nu har jeg fået lavet, så den her, den kører hele vejen op. Og for øvrigt, Minecraft 1.14.1, I kan se helt oppe i toppen, er udkommet, og den har fikset en masse ting. Den er ikke helt perfekt endnu, den her nye udgave af Minecraft, men den er bedre end 1.14. Så det er en rigtig god ting. Specielt det her med, at verden den loader langsomt, det er blevet fikset rigtig meget. Og der er en masse andre ting, der også er blevet godt bedre. Skal jeg gøre noget ved dem dernede på et tidspunkt? Men for nu har jeg ikke nogen problemer med lag eller noget som helst, så det gør jeg ikke noget. Så nu har vi en hurtig måde at komme op og ned til mit minesystem. Jeg kan køre derned og mine, hvis jeg mangler nogle ressourcer, og så komme herop igen. På et tidspunkt skal vi også bygge et hus. Jeg tænker på måske at bygge det ind i bakken her, det ved jeg ikke helt endnu. Men herinde, der har vi den her vandelevator, som vi lavede for et afsnit eller to siden, ned til slimefarmen hernede. Og jeg har været nede og stået og AFK'et lidt, for at se, om jeg kan få nogle flere slimes. Jeg skulle bruge nogle slimeblocks på et tidspunkt. Men jeg havde ikke nok, så jeg ville se, om jeg kunne få fat i nogle flere. Og det gik ikke rigtig så godt med at få den masse slimes til at spawne. Så jeg fjernede nogle fakler herinde, og jeg tænkte, det kan være, at vi kan få nogle andre ting til at spawne os. Så nu har vi et mørk rum hernede, så jeg kan få nogle monster til at spawne. Så jeg skulle også bruge nogle... Edderkoppen blev prallet af på mit skjold. Kan vi lige få dig til at gå væk? Jeg er ikke glad med dig, æderkop. Jeg er bange for ham der. Sådan. Okay, et andet trick her, jeg lige vil vise jer, det er, når I slås med forskellige monster. Hvis I slås med skeletter, hvis I strafer mod venstre, det vil sige, at jeg holder A-knappen nede nu. Hvis jeg bare holder A nede, så kan jeg blive ved med at gå rundt om dem, og så kan de aldrig ramme mig. Så jeg gør ikke noget, jeg går bare... Okay, det kommer an på, hvor tæt på det er. Men ellers, hvis I strafer sidelæns, når I løber hen mod skeletter eller slås med dem, så løber sidelæns, når I tror, at nu skal til at skyde, så løber du sidelæns, og så kan de ikke ramme dig ret godt. Selvfølgelig er det bedre bare at have et skjold, så du kan parere dem. Men ellers så er det en god ting at vide, hvis du er i tvivl. Jeg skal lige se, om vi kan få de her to til at holde op med at være træls. Men vi får nogle pile, det er godt. Fordi jeg har også lavet mig en crossbow og enchanted den. Sådan en crossbow, den er ikke så svær at lave faktisk. Men vi har den nu her, og jeg fik piercing 2, det vil sige, at den kan skyde igennem, hvis der står... Forestil os det her, det er for eksempel at 3 eller 4 zombier, der kommer gående imod mig. Så kan jeg holde højre knap nede, så lader vi den. Og så når du slipper, så er den færdig med at lade. Så kan vi lige skyde. Sådan. Så jeg holder højre knap nede, lige så længe jeg vil. Og nu er den færdig med at lade op, og så slipper jeg højre knap, og så er nu den klar. Jeg synes, det var lidt svært i starten. Men ellers, så hvis der står en masse monster der, du skyder på den første, så vil den flyve igennem den første monster, og så ramme nummer 2 og nummer 3 også eventuelt. Det er det, piercing betyder. Så det fik vi på den her. Hernede har jeg lavet en lyskilde her, så når jeg står i den anden ende af rummet, så kan jeg se, om der er nogle monster nede i mørket hernede. Men det er stadigvæk ikke ret meget lys, så der er stadigvæk mulighed for, at monster kan spawne hernede. Det her, der skal være en fælde til, når slimes de spawner, så skal de hoppe herned, og så skal vi finde en måde at slå dem ihjel på. Det har jeg
arbejder lidt på i en creative verden. Men det kommer vi til senere. Her har jeg mindet noget mere ud, men herhen for enden af den her, nu skal I bare prøve at se. Her, når jeg står her, så er 24 blokke væk fra den spawning-platform, der er derovre. Men mens jeg stod her og ventede, så kom jeg til at høre en masse lyde. Så jeg begyndte bare at grave rundt for at se, hvad er det, der larmer sådan, og så fandt jeg noget jern, og så fandt jeg pludselig det her. Og så tænkte jeg, en mineshaft. Det er fedt, fordi der kan vi finde nogle spændende ting. Men jeg vil godt lige besøge den sammen med jer, i hvert fald lige her i starten. For at se. Hallo? Oh, hej. Hvor kom han fra? Husk at bryde line of sight hele tiden, altså, så han ikke kan se dig. Husk, det er monsters øjne, der... Hvor kom han kom derop fra? Okay. Gør lige sådan der, og så lukker vi der. Det er monsters øjne, der kigger efter dine øjne. En minecart. Der er to af dem. Nej, gå lige væk, du der zombie-mand. Der er godt nok mange monster hernede. Så jeg har også lavet nogle lidt bedre tools. Jeg har endelig fået nok diamanter til at lave mig et diamantsvær. Skyd ham der. Skyd ham. Ej, okay. Så bare skyd mig. Det er også okay. Jeg kan leve med det. Au! Han har knockback på sin bue, tror jeg. Ikke for længe. Det var grimt at sige et engelsk udtryk på dansk på den måde. Det beklager jeg. Okay. Se, hvad vi får her. Activator Railer. Okay, det er ikke noget fantastisk. Men vi tager de her ting. Sådan, så vi går og kigger i kassen hele tiden. Okay, giv mig alle de her ting. Og vi skal huske at tage alt det her string også, så vi kan på et tidspunkt måske lave flere buer og få nogle bedre. Du hænger lige der. Væk, så hold op. Tak. Væk med den der. Og der er noget. Okay, der er noget hule deroppe. Okay, og hernede. En gang ned. Lad os se, hvad der er i den her. Der har vi en mending-bog. Mending, den gør, at dine tools, de reparerer sig efterhånden, som du bruger dem. Når du samler XP op, så i stedet for, at du får XP'ene til din level, så bliver XP'ene puttet ind i det item, du har puttet mending-bogen på. Det er en fantastisk enchant. Og den er svær at skaffe. Du kan kun finde den, eller trade dig til den, eller fiske den. Du kan ikke enchant dig selv frem til den. Så, okay, lad os prøve at se, hvad der er hernede. Gus, det kunne være godt at få en bedre skovl. Nu hvor jeg kan få level 30 en chance, så tror jeg noget af det første, jeg vil have, det er en ordentlig skovl. Fordi det gør simpelthen en stor forskel, om du kan skovle ting væk hurtigt. Okay, lad os se, hvad der er hernede. Jeg løber altid igennem først og lyser op. Finder ud af, om det er en dead end, og så samler jeg de der ting op, der er på vej tilbage. Jeg tror lige, jeg vil løbe lidt rundt hernede og se, om jeg finder et eller andet interessant. Nu er vi jo i en mineshaft, så det kunne være, at vi fandt en spawner. Sådan en de der cave spiders. De er træls at slås med, men de er gode til, hvis du... Okay, der faldt grus ned. De er gode til, hvis du bare skal bruge noget string, så kan du lige hurtigt forhåbentlig lave en nem lille string farm. Det tror jeg, vi skal kigge på, hvis vi finder en. Ikke nødvendigvis i dag, men jeg tror, vi skal finde ud af, om vi kan lave en simpel farm. Fordi alle de der edderkopper er noget af det sværeste ved monster at få til at samarbejde. Fordi de kan kravle på væggene, og de vil ikke, de er ikke meget for at opføre sig ordentligt, hvis man kan sige det sådan. De er svære at flytte rundt på, fordi de opfører sig på en anden måde, end mange andre monster gør. Hvad er der heroppe? Der er mere guld. Nu mangler jeg ikke så meget guld længere. Jeg ledte og ledte og ledte efter guld, fordi jeg skulle bruge powered rails jo. Så jeg brugte en masse tid på at lede efter guld. Men jeg tuller lige lidt rundt hernede, eller hvad man nu skal sige. Den der, den skal lige væk. Okay, det er derfor, vi har sådan en her. Sådan. Jeg kan ikke lide at destruere de der source blocks der, så jeg vil hellere bare blokere den. Og så sætter jeg gerne en fakkel på den cobblestone for at fortælle, at der er noget bag ved den her cobblestone. Okay, jeg kigger rundt hernede. Okay, jeg fik meget hurtigt fyldt mit inventory, men jeg fandt en af de der kister mere dernede. Jeg vil lige vise, hvad jeg har fundet indtil nu. Jeg har fundet nogle beetroot seeds. Jeg synes ikke særlig godt at beetroot, fordi det er lidt bøvlet at bruge, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge dem til, så jeg smider dem bare herind. Men jeg fandt også melon seeds, et name tag, det får vi brug for på et eller andet tidspunkt, og så den der mending-bog der. Jeg vil bare lige gemme den, så I kunne se, at jeg havde den. Men jeg fandt også de her melon seeds her. Lad os prøve at se.
Altså dem her, mine køer, de har trampet alting i stykker her, dumme køer. Lige her dem her. Og så, jeg ved godt, at grunden til, at det der, det bliver lavet tilbage til almindelig jord, det er, at der ikke er noget vand. Men det gør sådan set ikke sådan noget. Se, nej, ikke pumpkin seeds. Lad os prøve at få nogle af de her melon seeds ned. Så vi har melon seed, pumpkin seed, pumpkin seed. Sådan. Der er pumpkin seed. Sådan. Så nu har vi både melons og pumpkins. Og jeg kunne godt bone meal det, men det haster ikke. De har ikke travlt med at få dem til at vokse op. Men det var fedt nok at lige få det plantet og få ordnet, at vi nu har også har melons, fordi dem får vi brug for på et eller andet tidspunkt. Deroppe med dig. Du skal på plads der, og du skal på plads der. Sådan. Lad os prøve at se, om jeg kan få det til at fungere her. Åh, se, jeg ramte alle tre. Med min piercing. Okay, så det fungerer godt nok. Den tager lang tid om at lade, men det er derfor, vi skal enchant den. Så vi får en endnu bedre. Se der. Det er jo genialt. Hej, flagermus. Jeg har godt nok ikke ret mange arrows, så jeg bruger den ikke. Jeg bruger ikke min burpil så meget, medmindre jeg virkelig skal. Men jeg var bare lige tilbage for at se, om jeg kunne finde noget mere interessant herover i den her mineshaft. Se, hvordan er det? Er det ikke lige heroppe? Jo, det er her. Godt. Jeg leder bare videre. Jeg samler altid dem her op. Fordi så skal jeg ikke bruge jern på at crafte dem. Joink. Og tag den der. Og så er der zombier og sådan noget. Så jeg kigger bare lidt mere rundt hernede. Der er en enderman hernede. Så vi ikke får fat i ham. Ja, skyd hinanden. Det vil være godt. Ja, det er godt. Så skal I ikke bekymre jer om mig. Ja, det er godt. In fight. Det er altid godt, når du kan få monsterne til at slås med hinanden. Så får noget lys dernede. Der er fire af dem endda. Sådan. Jeg holder med ham den hvide. Kom så. Hej ja. Jeg synes, at jeg er ligeglad med de her skeletter her. Jeg vil gerne have deres knogler og deres ting. Men det, der er vigtigst herovre, det er ham her. Hov. Altid slå efter fødderne. Kom her. Stå lige stille. Sådan. Tak skal du have. Jeg tror ikke, han smed en enderpearl. Enderpearl er altid meget svært her i starten, synes jeg, at få fat i, fordi du har ikke rigtig nogen steder, at enderman kan spawne. Hvad var der herinde? Jeg kan godt lide at ordne de her gange her, så jeg kan se, at jeg har været igennem dem. Det vil sige, at jeg fjerner de blokker, der hænger ned. For eksempel dem her. Og det her lige et dårligt eksempel. Men ellers så gå rundt og ordne de her gange her, så jeg kan se, at jeg har været her. Jeg er færdig med at samle de ting op, der er her. Så ja, jeg troede, der var en vild kamp herinde. Det endte med ikke at være helt så vild, som jeg troede. Okay. Jeg elsker at explore de her mine gange her. Væk med dig. Sådan. Så ser det ordentligt ud. Jeg har lige mødt en edderkop. Ja, se. En af de her små bæster, der forgifter dig. Han kom heroverfra, så jeg kunne få... Der er den. Nej. Au, og han fik mig. Okay, gør ikke så meget, at de rammer dig. Hvis du bare lige... skal lige ind og lyse op herinde. Oh, shoot, der er mange. Okay, det her, det kunne måske godt gå galt. Jeg tror lige, vi løber lidt i sikkerhed. Ikke derovre. Heller ikke derovre. Hernede. Sådan. Og hvis du løber igennem et sted, hvor der ikke er ret bredt, det vil sige, at jeg løber igennem nogle huller her, der er en bred, så har edderkopper, de har lidt svært ved at følge efter dig. Lad os se, nu er de derovre. Hvor er du henne? Der. De er bæst. Ej, og så hoppede han over min pil. Okay, det har han næsten fortjent at overleve. Det var rimelig ninja ham at hoppe over den pil der, synes jeg. Au. Der var noget, der gik i stykker. Hørte I det? Der var noget, der sagde klonk. Et af mine armerstykker, tror jeg, er færdig. Det var mine støvler. Okay, jeg har også været hernede et godt stykke tid efterhånden. Hold op med det. Du er virkelig irriterende. Er du klar over det? Og dig derinde. Okay, vi skal mere mad, og så skal vi se, om vi kan slukke for den her spawner. Og så skal vi skrive ned, hvor den er henne. Vi skal også lyse op udenpå, eller så spawner de bare udenfor. Så vi... hit and run her. Løb ind, placerer fakler og løb ud igen. Sådan. Og så en oven på selve spawneren. Jeg tror sådan set, at den er rimelig godt løst op nu. Nu kan jeg så fjerne alle dem her.
masse dejlige string her. Jeg kunne lave et stensvær og samle det her op, men det går lige så hurtigt som at bruge dit diamantsvær. Så hvis ikke du har lyst til at slide dit diamantsvær og dit gode svær op på at samle en masse string op, så lav et stensvær, og så brug det til at samle det her op. Men jeg har ikke rigtig noget problem med det. Det er ikke særlig godt diamantsvær, det her, så det går nok. Okay. Ja, skal jeg lyse derind og der, og der skal være lys over det hele her. De kan godt lide at spawne i et stort område, jo. Okay, så hvor er vi henne? Undskyld, jeg sådan ræser rundt med kameraet, det bryder jeg mig ikke selv om. Så 130, hvis vi skriver her, spider, cave, spider, spawner. Så 130, jeg skal ikke lave sådan en, der er minus. Vi skal lave sådan her, 130, 23, 208. Sådan, skriv ned, hvor den er henne, eventuelt tage et screenshot. Og nu, hvis du er et eller andet sted, du ikke kan finde hjem igen, så er der et trick, jeg godt vil lære jer. Hvis I åbner jeres inventory her og trykker på den her bog, så herovre i hjørnet, der er der et kompas, der viser dig, at vi skal den der vej. Så hvis jeg kigger den her retning, så vil den pege tilbage mod mit spawnområde. Fordi jeg bor i nærheden af mit spawnområde, så behøver jeg aldrig at crafte et kompas, fordi jeg kan bare kigge på det, jeg har inde i den her bog, du kan slå til herfra. Så hvis du slår den til, så kan du kigge herover. Så hvis jeg skal hjem, så skal jeg den der vej. Men jeg vil lige udforske lidt mere. Og så vil jeg finde ud af, hvorhen den her spawner er i forhold til vores base. Fordi det kan være, at vi så kan arbejde lidt med den. Men jeg tager lige nogle flere ressourcer. Og så mødes vi, når jeg er kommet lidt længere. Hvad er der hernede? For øvrigt, inden der er nogen, der nævner det, så vil jeg også lige fortælle, at der er andre måder at fjerne de her string på. Du kan bruge dit svær til at hugge dem ned, og så får du string. Hvis du bruger en shears, så får du cobweb. Sådan. Og sidst, så kan du også bruge en vandspand, hvis du har lyst. Fordi vand, det vil simpelthen ødelægge det. Jeg er bare lige at gøre det, fordi ja, du ender med at skylle alting væk. Og hvis det er i nærheden af en spawner, så vækker du spawneren igen og alt det der. Men jeg vil bare lige nævne det, fordi der er garanteret nogen, der nævner det i kommentarerne, at der er andre måder at fjerne string på. Og så vil jeg bare lige forklare, at det er udmærket klar over. Jeg kan godt lide at skrive kommentarerne. Også hvis I skriver noget, som I måske tror, jeg ved. Men det kan være, at der er andre, der ikke ved det. Så skriv endelig, hvis der er et eller andet, jeg glemmer at nævne. En eller anden måde at gøre et eller andet, som gør det nemmere eller hurtigere, eller hvad man skal sige. Så, yes. Okay. Jeg er ved at have ryddet det her område rimelig godt. Der var en creeper herovre, der kom for tæt på et skelet. Eller omvendt. Skelettet kom for tæt på en creeper. Den skød efter mig, ramte en creeper i nakken. Creeperen blev sur og sprang skelettet i luften. Og jeg stod alle sammen med ryggen til og tænkte, hvad sker der derovre? Der er larm og ballade. Ej, var der mange af de her. Nice. Kan du ikke lide? Vi skal op og have lavet noget mere armor. Fordi det her, det duer ikke. Hvad har vi i den her? Et golden apple. Okay, lad os tage alt det her. Og så skal vi nok tage hjem snart. Nej, jeg skal ikke smide det der. Jeg skal smide det der. Sådan. Jeg ved ikke, jeg skal tage de her ting. Nå, jeg finder ud af det. Og vi skal lige se, hvad der er den her. En silk touch. Det er godt. Det er godt. Vi vil have den der silk touch. Og vi skal have alle de her rails også. Fordi jeg gider ikke craft dem. Melon seeds, dem har vi fået. Så lad os tage alle de her rails her. Yes. Jeg er kommet tilbage nu. Jeg tror lige, at jeg vil lave mig et par nye sko. De gik jo i stykker. Så lad os prøve at se, hvad vi kan få på dem. Featherfalling vil være rart, selvfølgelig. Protect Tile, Protection Blast, Protection 13. Protection 2 og Depth Strider, så er vi hurtigere i vandet. Det er jo fantastisk. Hvad mangler vi ellers? Så kan vi tage dem der på. Et par bukser og en hat. Bukser og hat mangler vi også. Fordi de er også ved at gå i stykker. Så lad os lige lave et par bukser. Jeg kan slet ikke finde ud af det her. Sådan. Og så en hat oveni. Sådan der. Og så lad os få se, hvad vi kan få her. Blast Protection. Det er måske okay. Og her kan vi få Projectile Protection 2. Det er godt mod skeletterne. Godt. Så lad os tage de der af. Og tage de nye på. Og den der breastplate der, den går også snart i stykker. Det er der ikke lige noget at gøre ved. Så har vi en god skraldespand herovre, prøv at se. Forsvinder det for al evighed. Dejligt, dejligt, dejligt. Sådan. Få det ordnet. Skal vi bruge det der med? Jeg kan godt lide at have jern på, men det har jeg nævnt nogle gange. Og de her tools, er de bare rare at have.
Når jeg får en ender chest og sådan noget, så vil de fleste af dem selvfølgelig være der af. Hvordan går det hernede? Jeg kan se, det er allerede snart fyldt op det hele. Det var dejligt. Der var en ting. Jo, vi skal finde ud af, hvor den her er. 130-208. Så hvis vi tror, at tage vores koordinater frem, så skal vi 130 og 208 på den her. Så 130, det er den her vej. Og 208, det er herover. 130. Så vi skal mere den her vej. jeg tror lige, jeg laver en båd mere. Det er godt at have en masse både, fordi du kan fange dyr i dem. 1, 2, 3, 4, 5. Så får vi 5 både. Hvor er de henne? De er der. 4 både. Ja, det er rigtigt, fordi der er... Okay. Se, 130, 208. Au! Pas på, ko! Lige før jeg landede nakken på dig. Okay, 130, 208. Så det er herover et eller andet sted. Så her er 208. Og så 130, det er... herude. Okay. Det er cirka her omkring. Lad os se, hvor vi er henne. Så vi har vores ene ø der, vores anden, der er træfarmen derovre. Okay, så herude er den der spider-spawner, cave spider-spawner, vi lige fandt. Den er simpelthen herude, midt i havet. Så det er måske okay, det er sikkert inden for de loaded chunks. Jeg går ud fra alt det her, det er loaded. Og jeg har blevet her i området, fordi jeg vil ikke udforske så meget. Så okay, men der kan jeg nok... jeg tror, jeg vil arbejde lidt mellem nu og næste afsnit på at måske få sat en eller anden simpel form for farm op til de der skelet, eller cave spiders. Lad os lige komme op igen herfra. Og så, lad os se, om vi kan nå at lave det sidste her. Så skal vi have noget jern. Whee! Der er også noget, vi kan lave noget, der hedder cartographer's table. Hvordan er det nu, vi laver det? Skal vi garanteret bruge string? Og jeg vil lave et... Jeg skal bruge en redstone. Sådan. Fordi så vil nemlig lave en af dem her. Og så skal vi have noget af det her. Og så kan vi nemlig lave et map. Sådan. Og så lad os se, hvor vi er henne her. Boop. Hvor er vi henne? Vi står nede i... I kan se, vi er her. For kortet. Hvis vi nu tager den der væk. Den har ingen grund til at rende rundt med den i hånden. Okay, så vi er her, og det røde, der ser derovre, det må være lava, der er på den anden. Så det kunne være fedt, hvis vi kunne se noget mere. Så hvis vi lige tager noget mere af det her, og laver om til papir. Og så skal vi bruge det der cartographer's table. Hvordan må vi gøre det? Vi skal garanteret have nogle planks i vores inventar. Det kan bare gerne være planks. Dukker det så op nu? En loom? Det tæller jo banners på. Ja, okay, det er det der... Det er der, cartography table er. Det er to papirer, sådan her, okay? Så kan vi stille, jeg har alle mine tools her, eller hvad man skal sige. Jeg kan stille den her, her. Og så putte mit map ind i. Er det ikke sådan, jeg gør? Okay, så kan den vise det der, og så kan jeg udvide det, tror jeg nok, ved at gøre sådan, ja. Og så kan vi simpelthen se noget mere. Den der ø. Hvordan kommer vi op? Vi skal over til den der ø derovre. Det kan være, at jeg kan udvide det endnu mere. Lad os prøve at se, om vi kan udvide det en gang mere. Er vi så stadigvæk... Ja, okay, nu begynder det at blive lidt bedre. Så nu kan vi se vores to øer der. Og jeg går ud fra, at det vi kan se herude... kan vi se det her på kortet? Ja, vi kan se sådan lidt der. Jeg ved ikke, om det illustrerer, at der er et... et tempel derude. Hvad hedder sådan en guardian-tempel lige derude. Okay. Nå, men jeg tror, det var nok for i dag. Lad os se, hvis vi tager en af disse og disse. Og så kan vi lige lave en... Se, den er herinde. Der. Boop. Og så har vi et fint træ lige her. Jeg skal nok fylde det her kort ud på et tidspunkt. Men for nu kan vi lige hænge det der. Og så kan vi se, at vi bor lige her på den ø. Det derovre, det der vi spawnede. Og så skal vi udforske området omkring... Jeg skal også have lavet et sted, hvor jeg kan samle nogle endermænd. Måske i Nether kan vi gå ned og finde nogle endermænd. Så, men det var i hvert fald det for i dag. Jeg håber, du kunne lide afsnittet. I så fald, så tak fordi du så med. Kan I passe rigtig godt på jer selv. Og så ses vi alle sammen næste gang. Og hvis I gerne vil have noget at skrive i kommentaren, så skriv eventuelt, hvad den første bygning i Minecraft, I byggede, det var. Hvad var det, I lavede som den første ting? Var det et hus? Var det en mineskakt? Var det en rutsjebane? Hvad var det? Jeg vil gerne høre det. Så pas på dig selv. Vi ses. Hej hej.